Men hvad fanden er det for et forsvar? Så er der straffe, så kommer vi ned og spørger, skal du ikke bytte? Nej, men jeg spørger om... Tom, du er for dårlig til at tage straffe! Selvtillidsindsprøjtning. Tom, lige inden du tager straffe. Du var bange for at få bolden i hovedet. Den keeper havde ikke givet den anden ende. Den står endnu. Carlsen skal ind. Det der indendørs fodbold, Tom. Det der indendørs fodbold, du spiller, er det ikke noget med måden, man ikke kan tage med hænder? Så kommer der ind, du kan nikke væk, og så flytter du dig. Bare fordi han tyrer efter næsen. Alt det der pisse i pause, så kommer der et straf. Jamen, jeg var skuffet. Jeg var skuffet hele halvleg. Det var en, det vil jeg sige, det er en dommerfejl, den vi tager på det. Lars, det er et ærligt svar. Skød du den bevidst ind i målet, og kom du bare til at vende bolden? Han fløj ind i bolden. Han fløj ind i bolden. Det var så overhældt. Ud til ham igen. Jeg har kun set en kamp, hvor det var sådan noget før. Det var så sejt, den kasse der. Han hænger altså op i den her højde, og så kommer bare. Jeg kan ikke huske den kamp, vi havde med det der fængsel, med den der skrulle op i fængsel. Fuldstændig det samme, der havde ikke nogle mål. Han havde bare styre dråber, der stod dernede. Kanonkasse, den der. Det er godt færdig, mand. Det er noteret. Ej, hvor er det ærgerligt, de får det straffespark.